Som I ved derude, så spillede jeg Food Champions i weekenden, hvilket selvfølgelig betyder, at der er nogle rewards, der ligger og venter på os. Kunne du også godt tænke dig at få fingrene i nogle dejlige, lækre, saftige FIFA coins? Jeg snakker om FIFA coins. Så kan du tjekke buymmog.com ud for at få markedets nok absolut billigste coins. De har god service, hurtig levering, og så er det selvfølgelig 100% trusted. Og hvis I bruger koden KRAUSETHECHECKOUT, så kan I få 10% rabat. Alle køb er på eget ansvar. Så som I kan se her, mine damer og herrer, så har vi altså nogle... Vi har først nogle kortlinger, vi har 6 forskellige player picks liggende. Og udover det, så har vi selvfølgelig også alle de forskellige rewards. Så det skal nok blive godt, hvis I selvfølgelig der giver sådan noget godt. Det er sjældent, de har det, så... Det kan også blive, at det bliver shit, det her. Vi har ikke nogen forventninger. Let's be real. Så vi kan se, at vi har først og fremmest 3 forskellige Food Champions player picks. Så har vi de her 2 54 plus player picks. Og så lavede jeg faktisk også det her, party bag kampagne mix, whatever. Kald det, hvad du vil. Som vi selvfølgelig også skal åbne. Så der er lidt spænding her. Udover bare det sædvanlige Food Champions Award selvfølgelig. Lad os lige gå med de her 2 sjældne 54 plus spillere. Og lad os se, hvad der gemmer sig der. To Arsenal-spillere simpelthen. 2 54 Arsenal-spillere. Okay, det var jo... Det var meget skuffende. Det kan vist kun blive bedre i den næste player pick. Så vi satser. Let's go. Vi får endnu en Arsenal-spiller. Vi får simpelthen en fucking Leandro Trossard inform os oven i købet. Og apropos det, hvilke Team of the Week er det egentlig, der er lige nu, mens jeg optager den her video? Okay, jeg kan faktisk se, jeg er faktisk her på det nye Team of the Week, der literally lige er udkommet, sådan samtidig med, at jeg optager den her video her. Hvor der er nogle okay, den der Openda 87. Sindssygt kort, så er der selvfølgelig et af Militao, som er sådan med længder det bedste kort, man kan få. Men faktisk er Trossard også en af de lidt bedre, trods alt. It's alright. Men selvfølgelig så er det 89 Ederson, som vi snupper her. Det kan der ikke være nogen tvivl om overhovedet. Og så har vi altså, som sagt, de her 3. Skal vi starte med de her 3 Food Champions player picks? Skal vi ikke gøre det? Lad os se, om der så rent faktisk er noget godt blandt dem. Og vi får lige, der er faktisk en god gammel Modarami. Okay, ikke dårligt, men igen, vi skal gå efter det. Der er en angriber med 41 pace. Jesus Christ. Og så har vi så ham her, Chukwueze, og det er selvfølgelig også ham, vi går med. Men ikke ligefrem den bedste start. Vi tager den næste igen. Kunne være lækker bare give os en eller anden, de der sådan lidt bedre. Der er en Gerhardt, der er en Reece Nelson, også 85. Men igen, vi er nødt til at bare gå med ham, der er den højeste rated. Det er ham her, Yannick Gerhardt. Igen, meget skuffende. Please, i den sidste... Kunne der være noget, der bare er en lille smule bedre? Vi går fra 84 til 85 nu. Eller til 86, måske. Vi går fra 84 til 86. Så lad os se, om vi kan gå fra 86 til noget endnu bedre. What is this? What is this? For what? Why? Nej, det kunne vi ikke. Vi går med ham her fucking 41-årig. Eller han er sikkert 41 år. Hvor gammel er han egentlig? Wait, han er faktisk 41. My man bliver 41 år den 22. april, som er min måned. Okay, det... what the fuck? Det er fucking random. Det er fucking random. Jeg sagde det, hvorfor den havde 41 pace. Han er literally ved at blive 41. Okay, det var fucking random. Anyways, lad os hoppe videre til noget andet random. Det er det her player pick her. Vi kan få en, der er fra Road to the Final. Og fra SS, FS, som er Future Stars, I guess. Og så Finn Centur. Brother, jeg sejler. Lad os bare få åbnet det her player pick her, og lad os se, hvad der gemmer sig. Come on, EA. Vi får... Der er faktisk en super rated Buddy Ashim. No joke. Er det ikke low-key rimelig godt, faktisk? Fordi jeg tænker også, at han har med Miranda, det er okay kort, men venstreback, I don't know. Det er decent kort, og det kan jo selvfølgelig også blive bedre, hvis Rebase faktisk går videre. Det gør det nok ikke. De møder United. Og de tabte 4 i første kamp, så de går nok ikke videre. Og det her Burkart-kort her, det ser faktisk rimelig fornuftigt ud. Men prøv at lade os gå med Badia Shield. Det er faktisk virkelig, virkelig decent. Jeg så også lige på fodbold, han gik for 90k. Ikke at vi kan sælge ham, men han kan bruges måske på et hold. Så ved du hvad? Ikke dårligt. Det var faktisk en okay høst, vi fik der. Det kunne være bedre. Så derfor håber vi selvfølgelig også på, at det bliver bedre i de næste pakker, vi har her. Og vi kan først lige hurtigt starte ud med at se, at vi har nogle lidt random blandet knap så gode kort, eller pakker hedder det. Så kommer vi selvfølgelig op til den her Premium Team of the Week pack. Jeg har lavet den her 5 sjældne guldspillere på 83. Jeg har lavet den her 10 spillere på 83 plus. Så der er noget her blandt, hvor jeg tænker, at der kunne måske komme noget godt ud af det. Men lad os starte på den her 5k pack. Lad os få den overstået. Yo, what's up? Det er sgu da Krausenator. Eller bare Kraus. Vi kan også bare
kender mig Kraus. Jeg skal lige hurtigt fortælle jer om en smuk, dejlig, lækker sponsor. Det er selvfølgelig Ineba.com, som sponsorerer videoen her. Tak til dem, som altid. Hvis I ikke ved, hvad Ineba er, så kan I se det her. Det er en hjemmeside, hvor I literally kan få, brother, I kan få alt, hvad I mangler. Om det, altså, så længe det er gaming, om det er til PlayStation, Xbox, computer, you name it, de har det hele. Og det jeg plejer at gøre faktisk, hvis jeg endelig køber FIFA Points, så gør jeg det faktisk her indenfra gennem deres PSN gift cards. Det plejer ofte at være billigere her. Du kan videre nogle gange få gratis penge, så hold øje med nogle gode, nogle gode deals, man kan få herinde. Og så plejer jeg faktisk også at købe mit PlayStation Plus membership herinde, fordi det er også bogstaveligt talt billigere, end at skulle købe det gennem PlayStations egen online store. Så ja, det kan anbefales. Tjek dem ud, hvis der er link som altid til dem nede i beskrivelsen. Tak til dem for at sponsorere videoen her. Og med det sagt, lad os bare komme tilbage til videoen. Og vi hopper videre til den her premium jumbo guldpakke. Vi får en Keeps, en Trafic Riddle, Unai Simon. Og en info. Vi tager en info. Powerplay. Jeg får også en 4 Fish Riddle Bastoni i en anden pakke. Not bad. Og vi får... Vi får simpelthen Voltman. Altså kommer han cyklen og leverer min mad lige lidt eller sådan noget. Så what the fuck? Vi tager et board igen. Er det Bastoni igen? Okay, det var close. Vi tager en anden centerback fra Italien, som også er fish rated. Vi tager en Bonucci. Og så vil jeg så sige, nu er vi så officielt også nået til der, hvor det bliver en lille smule sjovere. Så vi har en mega pakke. Vi har Team of the Week pakken, og så har vi de her 5 spillere med 83+. Vi har 10 spillere med 83+, 50k pack og en 125k pack. Så igen, det er nu, vi skal til at steppe op i EA. Det er nu, jeg vil se de gode spillere komme frem. Og vi starter ud med et board. Kan det blive bedre? Vi får Kasper Schmeichel, for jeg føler, at jeg har fået Kasper Schmeichel i sådan 80% af min pack-opening til det her FIFA her. Okay. Skuffende. Og lad os så gå med, I guess, den 50k pack er decent. Vi tager den. Og ser, om der kommer et board først og fremmest. Spansk tommelfingerregel er, hvis der kommer spansk flag frem, så er det altid dårligt. Det er aldrig godt med spansk flag. Let's be real. Har jeg nogensinde fået noget godt med spansk flag? Præcis. Så shut the fuck up. Også dig, Silas. Også om du har fået noget godt spansk. Jeg er ligeglad. Det kan godt være, nej. Jeg gider ikke køre det. Det er dårligt. Det er bare sådan, det er. Ja, se, problemet er, det tegner jo ikke super godt. Vi har virkelig ikke mange pakker tilbage nu. Og det har, altså igen, det har været platpiksen, der har været decent. Udover det. Meget skuffende, men lad os gå med den her 5 sjældne spiller med 83+, og vi får en walkout, kan jeg se. Vi tager en tysk spiller, er det Thomas Müller? Selvfølgelig er det Thomas Müller. Det er altid Thomas Müller, når det er tysk. Igen, har I nogensinde fået en tysk walkout, hvor det ikke er Thomas Müller? Og igen, Silas, jeg ved, hvad du gider, og jeg ved, hvad jeg skal lade være, Silas. Det går vel nej. Stop det. Jeg mener det. Og ellers så, var det godt nok skuffende, ikke? Altså, den bedste udover, det er Sancho 84. Og så 3x83, det var godt nok skidt. Men så er det godt, at vi har endnu en, hvor vi faktisk får det dobbelt antal spillere. Nu får vi 10 spillere, som minimum er 83+, alle sammen. Please, giv os et eller andet. Der er decent, vi tager en inform. Højrebak, men for, Kyle Walker Peters. Okay, det er jo low-key virkelig godt. Igen, der kan jo stadig ligge noget andet godt bag ham. Ud af blandt de 9 andre spillere. Men det er virkelig decent, det her faktisk. Kortet er okay. Kommer ikke til at bruge det overhovedet. Men det er godt, på. Det er decent på. Hvad får vi ellers? Vi får simpelthen endnu en inform. Vi får en good win. Let's go. Og resten var... godt nok elendigt. Okay. Men en service rated inform, Carl Rob Peters. Yay, let's go. Og så har vi altså 2 pakker tilbage. Lad os starte ud med den her 125k Ultimate Pack. Og lad os se, om I har lyst til, at de giver os en form. Brother, vi bliver begravet i informs lige, Peter. Vi får en Adrien Rabiot. Okay. Faktisk en lidt bedre, man kan få. Jeg ved ikke, hvor meget han går for. Men low-key ikke et dårligt kort. Wow, vi får simpelthen, jeg synes, der ligger sikkert endnu en fucking inform. Der ligger også en masse Waku. What the fuck, dude? Så selv spillerne her, vi får det FIFA-rated. Not so bad. Vi får en Marco Asensio. Okay, og resten, der er mange. Hold da kæft, der er så også bare meget shit. Men wow. Igen, inform Masuaku. Decent. Og en inform Rabiot, som går for alligevel. Der er så but. Det ser lidt skam ud. Jeg kan se på footbind her, han går for 23,5k. Men hvorfor er der så but 45k her? Og hvorfor er der but 84,5k? Er der...
hvad foregår der? For fuck's sake. Jeg troede faktisk lige, det var sådan 50k, jeg kunne få fra en sted. Fuck's sake. Nå. Ja, det er jo stadig decent, men ikke lige så godt, som man lige havde regnet med. Oh well, vi har en Team of the Week pack tilbage, og lad os se, om vi i den kan få igen Militao EA. Jeg vil have ham på mit ansigt lige nu. Eller bare min pack. Det er også fint, jeg kan sige, bare når jeg spiller. Men stik mig en Militao, og så er jeg tilfreds. Lad os se, hvad der gemmer sig i pakken. Jeg kommer frem her. Vi får simpelthen Rabiot igen. Vi får Rabiot igen. To gange streg. Back to back Rabiot. Okay, hvad ligger der ellers? Der ligger så... Okay, så den her sådan inform pack var så basically bare en samling af de spillere, i hvert fald to spillere, vi har fået, og en, som vi kunne have valgt i vores player pick tidligere. Igen, tror jeg, det er okay på, men det er bare weird. Igen, tror jeg, går for, han er faktisk den dyreste, vi har fået valgt, fordi han går for de der, altså da jeg kiggede på footbind tidligere, var det sådan 25k-ish, 20k cirka, i hvert fald 20k mindst, så it's not bad, men alligevel. I don't know, det var bare en mærkelig pack-opening, det her, fordi vi fik bare sådan, altså vi blev bare begravet i informs. Jeg over, det værste var, at jeg low-key havde en idé om, for jeg så Matt lave en video med, at hver gang han fik et, hver gang der poppede en inform frem i en draft, så skulle han tage et shot. Jeg overvejede sådan low-key, skulle man prøve at gøre det samme med den her pack-opening her. Det var fandme godt, jeg ikke gjorde det, fordi brother, jeg havde været drunk AF lige nu, så det var godt, vi holdt os langt væk fra det, og noget jeg håber, I ikke vil holde jer langt væk fra, det er selvfølgelig den like og subscribe med under. Fed transition. Ja, kan I lide det? Ja, tak. Men det var stadig en alright pick-up. Ikke noget woo, men det var stadig decent. Og det var dejligt at få klubben genopfyldt med sådan lidt mere foder og så videre. Kan lave flere SBC's med, så mine damer og herrer, du har løftet den her video her. Tak fordi I så med alle sammen. Peace out.